alle sammen, og velkommen til den her video. Vi er... Ja, det er så fedt. Danmarks mesterskab. Er de lyserøde? Og vi er... Ja, vi skal bruge 5 timer til at komme over, måske lidt mere. Ja, hvis jeg kan se det. Bjørk, hun mangler, men hun kommer snart. Hun kommer. 2 timer. Ja. Og så henter vi hende med bussen, og så kører vi så 3 timer med hende. Ja. Så vi skal køre 5 timer. Måske opdaterer vi os inden, at vi får hende, hvis der sker et eller andet. Men ellers så opdaterer vi først, når at Bjørk kommer. Det er bare det, der sidder der utæt. Ja, og hun råber stadig utæt. Sådan, det drypper. Så ja. Vi ses! Hej igen. Vi er snart henne ved Bjørk. Ja. Om en halv time, 20 minutter. Og så skal hun jo bare med os. Og så skal vi køre i 2,5 timer. Ja. Og så er vi tilbage. Ja, men vi Og vi har masser af snacks. Rigtig mange snacks. Og vi har lige spillet. Duplo. Og så har vi også spillet, hvad hedder det nu? Stumble Guys. Og fotoroulette. Ja. Og sammen med Bjørk, som hun ikke var der, bare ikke af Stumble Guys. Og det var bare sådan en lille update. Ja. Altså, vi sidder sådan, kan rejse os op og roligt, fordi vi skal ikke se på den her bus. Det er så luksus. Vi har ikke set på, og det gider vi ikke. Og det behøver vi ikke. Så vi vender tilbage, når Bjørk kommer. Hej! Hallo! Nu er Bjørk kommet. Ja, den tror jeg godt, I kan fornemme. Ja, hun er... Så er stemningen god, og jeg kan godt lide at bare med som mini. Der er ikke plads til nogen af os. Nej. Så sidder jeg oppe på den. Nico, hun sidder bare sådan, høj, og spiser slik. Det er rigtig. Det er så sygt. Min lillebror, han blandede slik for 41 kroner, og jeg blandede sygt fucking for 15 kroner. Og jeg har ikke spist noget af den her. Alt det her, det får man for 15 kroner. Din brus. Okay, det er vildt. Jeg synes, det er dyrt. Og billigt. Jeg synes, det er meget dyrt. Ja. Ej, det er jo alt for dyrt. 15 kroner for alt det her. Det er lidt dyrt. Ja. Men vi er på vej til Brøndby, og der går sådan sygt lang tid. Det bliver for 2,5 timer. Jeg har glemt min drikkedunk. Nå, jeg må ikke komme ned til min mor. Og jeg synes, jeg bliver fucking lidt kørsel. Det gør jeg også. Men vi sidder bag, og vi spiller, og vi spiller sammenrejs, og det hele. Vi hygger os. Ja. Så hej! Hej! Jeg har fundet en sædemåde. Ja, alle sidder godt. Det er mig. Ja. Ej, nu må de se mig. Ja, godt. Så er det godt? Ja, jeg tænker egentlig, vi opdaterer måske kun, når vi kommer derhen. Ellers så skal der noget meget spændende. Ja. Opdaterer. Lige nu sidder vi bare til slik. Laver nogle ting. 10:30 om morgenen. Ja, og så synes vi har allerede kørt 3 timer, tror jeg. Og det er jeg har kun kørt i 1 time. 45. Ja, og jeg har kun kørt i 2 timer. Jeg har kørt i 1 time eller sådan noget. Eller en halv time. Jeg tror faktisk, om jeg har kørt i 1 time eller en halv time. Nej, Nico, vi har kørt i 2,5 timer. Så har vi kun kørt i en halv time. Ja. Okay. Ja, så vi vender tilbage, når der sker spændende. Bye, guys!